Bumatic Gascoigne med lot lægger stor vægt på familiebedriften og de teknologiske fremskridt i det komplette udbud af malketeknologiske løsninger. Fra 25 til 10.000 køer imødekommer vi jeres behov og tilbyder løsninger, der vil vokse i takt med jeres forretning i de kommende generationer. Bumatic redefinerer professionel malkning med Expedia 360 EX malkekarrusel. Maksimal komfort og sikkerhed for køerne og malkeren er kombineret med effektivitet og slutproduktets topkvalitet. Tag med os på en guided tur rundt i Expedia 360 EX, og I vil se de uforlignelige fordele ved denne komplette malketeknologiske løsning. Koens vej op på platformen er nem og sikker. Platformen er åben og indbydende. Alt udstyr er indbygget, så der er ingen afbrydelser ved at koen snubler eller glider. Betongulvet giver en behagelig trædeflade og er mindre støjende end en stålplatform, hvilket er gavnligt for arbejdsvilkårene. Hver ko har sin egen bås med plads nok til sider og hofter. Malkesættet er af vejen og hejses automatisk op i passende stilling for malkeren. Den lette hældning på betongulvet ansporer koen til at stå tæt på malkeren i åben stilling, hvilket gør det let at nå yveret. Optimal føring af mælkeslangen forhindrer koen i at træde på den og forhindrer, at malkesættet falder af. Fremragende udbytte af malkningen opnås ved malkesættets gode placering og balance på yveret. Arbejdet på en Expedia EX 360 er også behagelig og sikker for malkeren. Påsætning af malkesættet er en simpel bevægelse. Malkesæt og styringer er inden for nem rækkevidde. Yverne er placeret i øjenhøjde for at give dig den bedste adgang og overblik. Arbejdsplatformens udformning sikrer en ergonomisk korrekt stilling og forhindrer træthed og ubehagelighed. Karruselplatformen giver et godt overblik over køerne og masser af plads til at bevæge sig på. På Expedia 360 EX karruselplatformen er køerne afslappede under hele malkeprocessen. Dette giver en rolig, ren proces, der resulterer i maksimal ydelse fra dine køer og et behageligt arbejdsmiljø for brugeren. Udgangen fra Expedia 360 EX karrusel er uden stress og sikker. Malkesættet sænker sig ned under koens ståplads og giver en åben og klar bane for koen til at forlade malkebåsen. Holdbarheden på Bumatics udstyr gør, at du ved køb af Expedia 360 EX karrusel får noget for pengene. En stor i-stålsbærebjælke støtter en stålunderbygning, der bærer det armerede betonlag på ca. 13 cm tykkelse. Platformen hviler på præcisionsruller, der hver især er konstrueret til at bære over 11 tons. Anlæggets styringer er indbygget i fundamentet på inventaret i øjenhøjde og inden for malkerens rækkevidde. Pulsatorerne er også indbyggede og forsynes via en vakuumledning med filter, hvilket gør, at støjniveauet sænkes betydeligt. Lige nedenunder er lågen til vaskekopperne. Åbn lågen, og vaskekopperne sidder i taljehøjde, klar til brug. På det centrale styringspanel kan styring af malketiden nemt justeres, så den passer til besætningens malkeprofil. Denne teknologi er medvirkende til at opnå maksimal gennemgang af køer.
Expedia 360 EX malkekarrusel giver komfort og sikkerhed ny mening og giver samtidig maksimal effektivitet og produktion. Dette er et glimrende eksempel på, hvordan Bumatic sammen med deres partnere sørger for uforlignelige resultater. Vi sikrer, at du på en effektiv, rentabel og ansvarsfuld måde kan fremstille mælkeprodukter af allerhøjeste kvalitet.